Passion, ambition og ydmyghed er de værdier, der er fundamentet bag Klarlunds anerkendte værksted. Klarlund sælger mekaniske armbåndsure i højeste kvalitet, og den slags finmekaniske instrumenter skal indimellem justeres, renses og nogle gange repareres. Klarlund er autoriseret værksted for en lang række af de fineste mærker, og kan derfor selv udføre reparationen præcist og hurtigt, hvor andre urbutikker må sende urene ud af huset. Det gennemcertificerede værksted ligger i flagskibsbutikken på Østergade. Det første kunden møder er Quick Service, som ligger placeret uden for selve værkstedet. Her kan kunden på stedet få foretaget små reparationer, få målt om et ur taber tid og vurderet behovet for service. Kunder i Klarlunds Quick Service modtages af en faglært urmager, ofte den samme medarbejder, som reparationen udføres af. Dermed sikres det, at alle opgaver får den rette og konsekvente faglige behandling hele vejen igennem. Først adskilles urværk og urkasse for at klargøre delen til rensning og polering. Urets information noteres og sendes til fabrikken. Urværket renses i en maskine med i alt 4 forskellige bade med specialvæsker samt varme og ultralyd. Kassen og lænken poleres og eller mattes alt efter design. Urene kommer tilbage i så fin stand, at de ofte ser ud som om, at de blev solgt fra ny i går. Den mekaniske polering bliver efterfulgt af en rensning, hvor kasse og lænke rengøres med dampstimer og ultralyd. Urkasse, glas og bagkasse kontrolleres og pakninger monteres, hvorefter der udføres tryktest i både vakuum og overtryk. Der foretages en grundig gennemgang af alle dele i værket. Det mikromekaniske arbejde foregår ofte gennem loop og kræver stor koncentration. Sliddele udskiftes med nye. Værkstedet opbevarer på ekstremt ordnet vis tusindvis af originale reservedele til de forskellige urmærker. Værket bliver samlet og smurt med specialolie, hvorefter der foretages indregulering på en elektronisk widget-tester. Urskiven monteres på værket, dato synkroniseres og viserne monteres på skiven. Når urværket er samlet og monteret i urkassen, udfyldes og udstedes et internationalt servicebevis. Afslutningsvis foretages en slutkontrol, hvor uret testes i 4 dage på en simulator. Værkstedet gennemfører mere end 2.000 komplette eftersyn hvert år. Derudover er der andre små reparationer, såsom batteriskift og reguleringer. Uret er nu klar til udlevering. Det faglærte personale forklarer gerne om den udførte service og besvarer dine spørgsmål.